Danmark har brug for mange flere unge, der gerne vil vælge en håndværkeruddannelse eller en af de mange erhvervsfaglige veje, der er. For der er nemlig gode jobs, men vi har brug for, at der er endnu flere, der søger dem. Hvad vil du møde med fremtidens erhvervsuddannelser? Der vil være adgangskrav. Det er sådan, at man skal kunne de grundlæggende fag fra folkeskolen. Og man har mulighed for at komme til optagelsesprøve og optagelsessamtale, hvis man har nogle andre kompetencer, der gør, at man vil være god til at kunne starte og gennemføre en erhvervsuddannelse. Man kan vælge en erhvervs 10. klasse, hvis man har brug for lige at snuse til fagene og også få sin 10. klasse med. Og for de, der starter, for de unge, der kan og vil det, der skal til, de får et år, hvor de kan prøve de forskellige uddannelsesveje, og hvor de også kan beslutte sig til, om de vælger nogle af de nye højniveauspor, der er. Der vil være talentspor, der vil være højniveau på håndværksfagene, og så vil der være EUX-uddannelsen, hvor man både får sit svendebrev og en studentereksamen samtidig. Og det betyder på en lang række af de erhvervsfaglige uddannelser, der kan man gå ud og få et godt arbejde, når man er færdig. Men hvis man vil læse videre på et tidspunkt, så kan man det også, når man vælger en erhvervsuddannelse. Sidst men ikke mindst, så vil der blive bedre muligheder for de voksne, fra ufaglært til faglært. De erfaringer, de har med sig fra arbejdsmarkedet, det skal tælle. Og det betyder, at de kan blive for eksempel tømmer på kortere tid med den teori, der skal til, fordi de har den relevante erhvervserfaring. Vi har brug for alle, der har lyst til en erhvervsfaglig uddannelse. Der er masser af job til jer i fremtiden, og nu løfter vi uddannelserne til jer.